stort emne jo. Matchfixing, det er lidt det samme. Det er noget, det spreder sig som ringen i vandet. Det startede gerne lidt nede i Sydeuropa med matchfixing i de der Balkankampe. Og nu er det begyndt sådan at komme lidt til Norden og lidt til Nordeuropa også, hvor det er nogle spillesyndikater, som simpelthen går ind og betaler penge til folk, for at fodboldspillerne spiller dårligt, og så spiller de så på kampen. Altså matchfixing, det er en sygdom for sporten, som man skal gøre alt for at bekæmpe. Det er meget, meget farligt for fodbold. Eller generelt for sporten. Det er jo ikke kun i fodbold, der eksisterer matchfixing. Det er jo både i badminton og bordtennis og håndbold, der er alle mulige forskellige steder. Det er noget, der er meget, meget omfangsrigt omkring det. Har du været involveret? Nej, det har jeg ikke. Men da jeg spillede i Italien, der foregik nogle ting omkring noget. Ikke noget, som vi spillere blev decideret involveret i, men at præsidenterne sådan indbyrdes havde sådan lavet nogle aftaler med, at hvis vi vandt den kamp, så vandt de den næste kamp, og så kunne man sådan indbyrdes handle lidt med nogle spillere, hvis de fik 3 point der og sådan nogle forskellige ting. Men ikke decideret med, at vi fik besked på at spille dårligt, men jeg har prøvet at spille en fodboldkamp, og jeg vidste, hvad resultatet var givet på forhånd. Det er ikke nogen konsekvenser for mig, andet end at hvis man gerne vil vise træneren, at man vil vinde eller spille godt, og man så... Det havde ikke nogen konsekvenser for mig overhovedet, faktisk. Jeg tror aldrig, man kan komme det til livs, fordi der altid vil være svage sjæle på et fodboldhold, der får tilbudt. Altså det folk skal forstå, det er jo ikke 100 kroner, det er jo mange tusind kroner, flere 100.000, de bliver tildelt for at spille dårligt med vilje, eller kan manipulere med resultatet. Det er noget, der er meget, meget svært at komme til livs, men det er klart, i og med, at der er så meget fokus på det nu, og der er nedsat alle de der udvalg, hvor der er så meget fokus på det, så er det klart, så bliver det sværere og sværere for alle de der spillesyndikater at snyde, men når det så er sagt, så finder de bare nye veje. Problemet er, at du kan jo stort set spille på alt i dag. Du kan spille på, hvem der får det første hjørnespark, hvem der får det første indkast, og der skal jo ikke særlig meget til i dag, hvis du beder en spiller om at sparke til hjørnespark eller sparke til indkast. Så allerede der kan du lave snyde, jo, så vandet driver en. Så det er meget, meget svært at komme til livs. Men i og med, at de har nedsat alle de udvalg, og der er så meget fokus på det, at hvis der bliver spillet store mængder på kampe, så opdager de jo allerede inden kampen er gået i gang, så der er de jo ekstremt opmærksomme på de pågældende kampe. Punkt 1, så må du ikke spille på dit eget hold. Og det skal man passe meget på med. Der har jo lige været den seneste sag, hvor der er en, der har spillet på sin egen kampe, som har fået 10 måneders karantæne. Og DBU går jo også ud i de forskellige klubber og påpeger både på spillere på jeres niveau og selvfølgelig også på voksne, men helt ned til 17 og 19, hvor de simpelthen får besked på, at de under ingen omstændigheder må spille på deres egen kampe, hvor de selv kan påvirke resultatet, heller ikke som vinder. For der kan du også have spillet på et hjørnespark, eller indkast, eller målscorer, eller forskellige ting, du kan spille på resultatet. Så for at have sin ryg fuldstændig fri, så skal man absolut under ingen omstændigheder spille på sin egen kamp. Der gør det. Penge. Der er så store beløb i det. Der var en tysk dommer, der hed Robert Heuser. Jeg tror nok, hvis jeg husker rigtigt, så tjente han 13 millioner danske kroner på at fikse. Jeg tror, det var 6 eller 7 kampe, hvor han simpelthen dømte dårligt, hvor han simpelthen sørgede for, at de fik straffespark de andre. Ikke? Der er så store mængder penge i at fuske med resultaterne. Der var også en spiller fra Rudvejs Essen, som fik tilbudt 750.000 kroner i pausen i en kamp, hvor han skulle gå ind og spille dårligt. Og det gjorde han. Han vidste bare ikke, at der var 5 af hans andre holdkammerater, der havde fået tilbudt det samme, så de gik ind og spillede mindre godt, og der så gjorde de tabt. Så det er simpelthen pengene, der gør det.